passioneret, sportsligt berørt af jer to, så det tager jeg simpelthen, og så siger jeg, gør, hvad Gabriella Fleming siger. Det er sjældent, klart at sige sådan noget her, men det holder. Det holder. Golf, dans, fantastisk. Og Udmærket. så, og så er jeg meget glad for, at det her program er rakt ud til Kim Boy, fordi at jeg sidder med sådan en trøje her. Wow! Og så er der jo, og jeg har jo sagt til Kim Boy mange gange, fordi jeg har mig snakket med nogle gange, at Boy, det staver sådan her, og ikke som han gør. Og så har jeg selvfølgelig hans berømte citat bagpå. Ja. Ja. Hjerne fødes i deres tilgang til modgang. Wow. Wow. Herligt. Og her i Fire Man Publishing har vi jo kun medgang, fordi vi forstår, at modgang er jo bare en lille forhindring, vi skal over.